Kender ikke godt det der med, at man har lige glædet sig til at komme ud og spille fodbold. Og så kigger man lige ud. Og så pisse regner det bare. Kender ikke godt det med, at man skal ind og hente en Pepsi i skuret. Men så får man fandme fat i en Carlsberg i stedet for. Kender ikke godt det med, at man lige har lyst til en hostler. Så den kraftedeme tom. Kender ikke godt det der, hvor man står ved en skraldespand. Kender ikke godt det der, hvor man lige var ude ski. Så er der kraftedeme ikke mere toiletpapir. Det kender jeg godt. Kender ikke godt det der med, at man lige skal have en cola, fordi nu i sommertiden, så er det jo dejligt. Så er den kraftedeme tom. Kender ikke godt det der med, at man skal ind i køleskabet og have en cola. Så får man kraftedeme fat i en leverpostej i stedet for. I satans. Kender ikke godt det der, man har glædet sig til, at man skal tænde lys ind i stuen. Og så virker lighteren fandme ikke. Kender ikke godt det der, man bare er pisse sulten. Og man bare skal have noget af. Og så kigger man lige over til højre. Så er man ikke så sulten mere. Kender ikke godt det der med, at man lige har glædet sig til at se en fodboldkamp. Og så virker fjernbetjeningen fandme ikke. Kender ikke godt det der, man bare pisser. Kender ikke godt det der, man har lige lyst til en cola i sommertiden, for så er det rigtig dejligt, jo. Oh my jeez.